Til den her opskrift her kommer du til at strikke et halstørklæde, og du skal bruge to nøgler af den mørke farve her. Og så skal du faktisk bare bruge nogle rester i følgende farver. En grøn, en gul, en orange, en lyserød og en lyseblå. Det er altså fem farver. Du kan også nøjes med at strikke det hele i én farve, hvis du har lyst. Eller bare skifte mellem to farver, men pointen her er, at du både lærer at arbejde med striber og med hulmønster på én gang. Det er ikke nødvendigt, men det er en rigtig god idé at have sådan en tællert her, der kan tælle. Hver gang du har strikket en pind, så kan du trykke på denne her, og du nulstiller herover. Den er smart at have, og ikke særlig dyr. Så skal vi bruge pind nummer 8 på en lang wire, og så er du klar. Letlopin, det er et islandsk ret groft garn, så hvis du har en sart hals, så kan du bytte det her garn ud med noget blødere. Det der er vigtigt, det er jo, at den har den rette løbelængde. Og det her garn her, så skal vi lige finde løbelængden på det. Her. Det her garn her, det har en løbelængde på 50 gram, der løber den 100 meter. Så det betyder, at du skal kigge efter et garn, der løber 100 meter på 50 gram, så burde du kunne bytte dem lige ud, fordi det er et halstørklæde, og udtrykket i det og faldet ikke er helt så vigtigt, som det vil være i en bluse.